Jamen Jesper Langballe, du har inviteret mig indenfor her, fordi jeg har jo et lille problem. Ja. Det er sådan, at jeg har boet ret tæt på Marmorkirken igennem nogle år. Og jeg meget, meget ofte, især på søndage, bliver generet af en meget, meget insisterende klokke, der ringer i nogle gange op til en halv time ad gangen. Er der ikke mulighed for at få det afskaffet simpelthen? Det er lidt selvoptaget at mene, at på grund af dine søvnproblemer, så skulle vi afskaffe kirkeklokkerne, som de fleste danskere holder af at høre på. Men det er jeg vil overhovedet ikke bestride, at du har et problem. Og jeg vil selv synes, det var træls, hvis jeg boede så tæt på. Fordi jeg tænkte på, at man kunne indføre også for de unges skyld, at man kunne indføre en sms-service. Du har ikke forstået, hvad jeg sagde. Vi andre vil slet ikke undvære kirkeklokkerne. Nu taler du da på vegne af hvem? Taler du på vegne af nu? Jeg taler altid kun på vegne af mig selv. Nå. Og så går jeg ud fra, at som jeg har det, sådan er der en del danskere, der har det, fordi kirkeklokkerne jo er en del af en fælles kultur, som vi har hygget os med og haft det rart med i ufattelig mange år. Ikke? Ja, og det er der, hvor jeg siger, nu har jeg haft det sjovt med dem. Ja. Nu må det stoppe. Ja. Og så gå over til de moderne tider og så sige, jamen jeg ved godt, det lyder voldsomt, sådan, men altså, jeg tror godt, man kan vende sig til, at de ikke længere er der. Altså, hvad er det for en helvede støj? Undskyld, jeg siger det. Hvad tænker du på?